Det er sådan en hver gang. Det er ikke bare sådan, det sker nok mange gange. Nej, det er sådan en hver gang. Og så er der meget, der skal stå derude og mig sådan. Ej, se nu der. Nej, sådan en. Nu kommer han sådan ned. Skal jeg sætte ned med lige eller så. Goddag, herr Strauss. Jamen, de kaldte mig ind til lidt møde. Jeg tænkte, hvad kunne de dog handle om? Jeg lukker du bare og kan skænde med det der lort der i København. Jeg ved ikke, hvad fanden du snakker om. Du ved godt, hvad du har gjort. Du har ødelagt min lageport. Du har ødelagt det hele. Ude på, den ligger nede på græsset, og jeg kan ødelufte den op uden en hjælpende hånd. Og du har ikke engang sagt, du gjorde det. Hvad fanden er det, du bilder dig ind, var? Ja, det er jo en nærmere fornøjelig historie. Ja, jeg kan jo godt se deres frustration. Nu prøvede jeg jo blot at rette på hængslerne, da jeg kunne se, at rusten havde gået dybere ind. Og ja, så røg den jo ned. Men jeg tænkte da, det er jo trods alt mig, der betaler for et værelse. Så tænkte jeg da, at der må være en vise ved at sige. Prøv nu skal jeg sådan fortælle dig en ting. Jeg skal fortælle dig en ting, og du skal fandme ned og lytte. Den viser hvad det er sådan en med mig. Har du med på den, eller hvad? Jeg har brugt administration og det hele. Og al gården, al køer, al gris, alle marker, alle de Københavner, som var i hast. Og I kommer sådan en med, og jeg tror det er bare sådan. Stop af. Nej, du begynder at sådan en med at blive vred. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er sådan en. Jeg kan godt sige dig, Københavner. Lige nu der er jeg sådan en, lyst til at gå ud og åbne min ammunitionskasse. Og så er jeg sådan en, lyst til at... Okay. Nu synes jeg, at vi lige skal have en civiliseret snak sammen i stedet for. I stedet for dette der. Ja, det beklager jeg meget selvfølgelig. Jeg kan trods alt ikke undskylde, fordi det var jo et blot et uheld. Men det jeg vil byde dem, det er, at jeg vil vise dig, hvor det skete. Og så vil jeg efterfølgende, alt efter min rygskade, prøve at hjælpe. Prøv nu lukker du røv med det der igen. Jeg ved fandme ikke, hvad du snakker om igen. Kom havner, prøv at... Hvad der sker nu? Udelukkende, fordi du var så pisseflappe. Ikke engang at tilbyde din hjælp, fordi jeg jo rygskade. Hvor du hvad? Jeg har snart nemme at kigge det hele kroppen nu. Jeg har haft 10 diskusprolaps, og jeg har snart nemme ikke noget, jeg har haft af. Og jeg arbejder stadig. Fordi ved du hvad? Der er snart nemme ikke nogen andre, der gør det end mig. Det kan godt være der, hvor du kommer fra. Der er et helt pige og hele lort af et år. Men der er der snart nemme ikke hos mig. Så nu går du derude, og så løfter du den lorte lag på og op på igen, hvor den står. Er det snart nemme så, eller hvad? Nå, så de er med den på. Ja, jeg kan godt fortælle dem, jeg kommer aldrig tilbage hertil. Og alle over i Charlottenlund skal vide, at dette område er på ingen måde værd at besøge. Ja, jeg er lige glad. Jeg slap gerne for jer, hvis det var det. Men ja, jeg skal nok rejse deres ladeport op, hvis det er så småligt, man har lov at være. God dag, her. Ja, jeg lukker røven og skriger mig over. Sådan en, mig ligeglad med den der sådan. Hvad fanden får du over alligevel? Charlotte Lund, du skriger bare hjem til Lund, Charlotte. Hvad fanden er det for?